Aarhus Rundt. To unge mennesker har netop åbnet en ny bagel sandwichbar i Mejlgade, Aarhus Midtby. Som noget nyt har man også dansk smørbrød. Vi talte med en af iværksætterne, Martin Odgaard, som blandt andet fortalte om oprindelsen af bagels-konceptet. Jamen, bagel, det er den der sjove runde bolle med hul i midten, som er kommet helt fra USA, og det er faktisk en jødisk opfindelse helt fra gamle dage. Og ja, vi får faktisk historien her på væggen senere, men den er så ikke kommet endnu. Vi har bestilt et skilt faktisk, som vi glæder til at se. Bagels, den har vi mange varianter hernede. Vi har den med ost og jalapenos, vi har den med soltørrede tomater, vi har den med hvede, vi har den med korn. Ja, vi startede op her i Mejlegade, fordi vi kan se, at Aarhus ikke har ret mange take-away-steder med bagels og sandwich. I hvert fald ikke den sunde slags. Så derfor har vi startet op her for at se, hvordan det går. Vi ligger lidt i den tunge ende af Mejlegade, kan man godt sige, tæt på havnen. Men det er også der, hvor alle turisterne kommer, så det håber vi selvfølgelig er en god mulighed for at få nogle af dem ind. Og der er også mange studerende i nærheden og arbejdspladser og sådan noget, skoler. Så vi har startet op for at se, hvordan det går her. Nu har vi haft et i Roskilde også, som er gået meget godt. Så vi håber, vi kan få det til at gå lige så godt her i Aarhus. Ja, tomatløg og agurk. Tomatløg og agurk. Jamen, vi har gået og tænkt meget over det, og om det nu var det rigtige med bagels. Og det synes vi altså, det er, fordi vi kan se, at bagels det er en moderne ting, og det er noget nyt, som man ikke kan få så frygtelig mange steder. Slet ikke i Danmark især. I Tyskland kan man få det, men ikke så meget i Danmark og Østland og Aarhus. Men så også, at det er sundt. Sandwich og bagels, det er noget, som har en fremtid i sig. Og når man så også kombinerer det med smørbrød, så har det helt sikkert en bonuseffekt. Fordi smørbrød, det er ved at være en ting, som uddør lidt i Danmark. Det har været stort i gamle dage, hvor det var meget det klassiske køkken med smørbrød og højt belagt smørbrød. Så det vil vi gerne prøve at genstarte lidt her i Aarhus. Så derfor har vi også kombineret det med smørbrød og bagels og salat og pasta. Så og folk, de vil jo gerne have det sunde alternativ frem for pizza og kebab og sådan. Og det vi føler, vi kan tilbyde, det er altså det sunde med bagels, salat og pasta, smørbrød og vi har jo frisk smørbrød her, så bagels, den tænker vi altså har en fremtid. Især når vi har fire forskellige slags med salat og det hele i, og vi har 10 forskellige slags, vi har også vegetar bagels, hummus, skinke, ost, så vi har altså lidt at byde på, mener vi selv. Så vi håber, det har en fremtid, så nu må vi se. Og det var laks uden tomat, jo. Okay. Og æg og bacon. Ja, vi har gået og tænkt lidt over det der med krisen, og vi kan se, at det har lidt sin tilbagetog nu, altså. Vi er jo ikke en del af det. Altså, vi har en god baggrund, og vi har haft en god fortid, så vi håber, det nok skal gå. Altså. Og nu har vi åbnet så tre butikker her. Der er også kommet frisører inde ved siden af og en musikbutik, så vi håber, vi kan få et godt samarbejde med de to andre. Det er kajdressing i den kylling.